Vi kommer fra DR. Må vi ikke stille jer et par spørgsmål om, hvordan jeres festival har været? Den har været super god. Super god. Ja, vi har set en masse musik og hygget og haft det nice. Ja, det var veldig bra. Og fået mange nævner. Ja. Det har været en fantastisk festival for mig i år. Altså, jeg har fået set mere end musik, end jeg overhovedet havde regnet med. Den har været fin nok. Den har ikke været lige så god som alle andre år, men den har sgu været okay. Hvorfor har den ikke været så god som de andre år? Jeg synes virkelig ikke, at koncerterne har været særlig gode i år. Det var lækkert. Det var rigtig hyggeligt at være sammen med alle vennerne. Hvordan har din Roskilde Festival været? Den har været alt for lang. Og så alligevel ikke, fordi jeg kom først onsdag. Det har været meget blandet, fordi at det anden gang, jeg er her. Så, men altså sidste år for eksempel, der var det sådan, wow, fordi det var første gang, ikke? Men nu er det sådan anden gang, så ligesom prøvede det lidt før-agtigt. Det har været federe end sidste år, og det har været en overraskelse over, hvor fedt det var. Hvad har været den fedeste oplevelse musikalsk? Jeg vil skyde på Major Lazer i går. Altså Dark Side, det var sygt bra. Det var nok, det bliver to. Det bliver Deftones og Kavinsky. Fordi jeg følte, de fik publikummet med. Der er, måske sige, Rolling Stones, der havde det fantastisk. Der var fantastisk stemning, og alle var på. Ja, Stones var veldig bra, selvfølgelig. Jeg glemmer veldig til Stevie Wonder, da. Let's go. Hvad har været den fedeste musikalske oplevelse? Det synes jeg var Major Lazer i går, fordi det var så fedt inden blandt publikum. Den bedste musikalske oplevelse? Major Lazer i går. Det var noget af en fest. Jeg dansede hele natten. Jeg hører ikke så meget Outkast, så det var mest nyt for mig, selvom rigtig mange hører Outkast. Så jeg synes faktisk, det var helt vildt fedt, også fordi jeg dansede sammen med min veninde. Jeg var til Fire Orchestra, Free Jazz. Det var helt spirituelt, helt magisk. Hvad har været den bedste musikalske oplevelse? Jeg tror, det var Kavinsky i går. Det var epic. Det var fucking nice. Ja, det var nice. Rigtig fedt. Ja. Film biceps. Biceps. Ja, ja. Og hvad har været det værste? Det værste er all drittmaten. og ikke få sove nok. Ja. Vi så hvad var det? Arctic Monkeys, tror jeg det var. Det var jeg ikke helt fan af. Der var ikke rigtig nogen symbiose der mellem publikum og band, så det var lidt ensformet. Det var faktisk, da der var Faustix. Fordi der havde jeg hørt elektronisk musik hele dagen, og der havde jeg brug for at sove lige da han spillede, og det var nede på Apollo. Vi bor jo lige ud til, så det kunne jeg desværre ikke nyde. Hvad har så været den værste musikalske oplevelse? At vores anlæg gik i stykker. Det har nok været Mokvej. Det var jeg sgu ikke nede med. Hvad har været den værste musikalske oplevelse? Det er ham der Tobias, vi har nede i lejren, der spiller på guitar. Jeg var skuffet over Manu Chao. Jeg regnede ikke med, det var sådan noget musik, han spillede. Jamie Wilson? Ja, Jamie Wilson. Ja, det var ikke lige det, vi havde regnet med. Nej, overhovedet. Jeg ved ikke lige, hvad vi havde regnet med. Vi kendte hende ikke rigtigt, men det var lidt mærkeligt specielt. Hvis du nu skulle placere den her festival på en skala fra 1 til 10, hvor vil du så lægge den henne? Så vil jeg lægge den på 9. 8. 9.